Vi satte os ned og snakkede om, hvordan vi kunne lave det her generationsskifte, og jeg kunne ikke sådan helt se mig i svineproduktionen, så efter mange tanker og mange møder, så besluttede vi os for at omlægge det hele til økologisk bælgproduktion. Jeg hedder Mathias Kvort Pedersen. Jeg er direktør i Bælgkompagniet. Jeg fik ret hurtigt øjnene op for alle de muligheder, der er med bælgfrugter. Vi synes, vi kunne se, at der manglede nogle danske økologiske bælgfrugter af en god nok kvalitet i forhold til dem, vi ser fra udlandet. Der var efterspørgsel på, at der ikke var sten i, og de var tørret ordentligt nok ned, og det også var en homogen vare. Jamen, jeg hedder Claus. Og jeg er 8. generation her på ejendommen. Siden 1700-tallet har der været animalsk produktion. Nu går vi over til ren planteproduktion med bælgfrugter. Her i den bygning gik der 700 søer, og nu skal der være lager til bælgfrugter. Og der kan cirka ligge 500 tons af 20 forskellige slags, så der er mange muligheder. Er vi ude i sådan en her? Jeg hedder Lene Boen Jespersen, og jeg er gift med Claus. Min primære opgave i virksomheden, det er at lave regnskaber, budgetopfølgninger og strategiplaner. Og selvfølgelig, når man laver sådan en omlægning, så kræver det ret mange midler. Og dem har vi faktisk fået fra produktionen af 30 kilos grise. Men samtidig så har vi sideløbende forberedt os rigtig godt, lavet rigtig mange budgetter på både 5 og 10 år. Så vi havde et overblik over, hvordan vores finansiering og hvordan vores økonomiske forhold ville være. Jamen, vi har valgt at lukke svineproduktionen ned nu. Det kunne måske også godt have ventet lidt, men vi mener, man skal gå helhjertet ind i det for at få det til at lykkes. Det føles rigtig rart på grund af, at vi ligesom kan få ejendommen til at fortsætte i generationerne, og de har lyst til at arbejde videre. Hvis vi havde blevet i svineproduktion, var det ikke sikkert, at de ville køre det videre. Men når vi nu i fællesskab kan bygge noget op, så giver det rigtig god mening, og vi har en god mavefornemmelse i, at det er den rigtige vej at gå. Selve finansieringen af omlægningen blev hjulpet godt på vej af, at vi i forvejen jo havde en del af bygningsmassen, vi så kunne frigøre fra svineproduktionen og så bygge om og etablere hele anlægget omkring rensning og diståning og tørring og sortering og maling og forarbejdning af bælgfrugterne. Til gengæld så var der ikke så meget viden at hente, synes jeg, i vores rådgivningscenter i Danmark. Og det var nok egentlig en udfordring, at der skulle vi bare have fat i nogle firmaer for at estimere, hvad det ville komme til at koste. Og vi måtte også til Tyrkiet, for eksempel, for at købe nogle af vores maskiner. Italien, andre maskiner. Men det var ikke noget, der skræmte os, og det er ikke noget, man heller skal være bange for, vil jeg sige, hvis andre fik de her idéer. En af de overvejelser, jeg har gjort mig i forhold til sådan hele transformationen, det er ligesom også, hvad jeg giver videre til min datter. Det her med, at vi også godt vil prøve at passe på vores drikkevand, ikke udlede så mange pesticider, passe lidt på vores biodiversitet. Det er jo ligesom noget, vi gerne vil give videre til den næste generation, at vi passer på alle de her ting, så vi kan blive ved med at nyde godt af det. Altså det sværeste ved at skifte retning for os har været at hele tiden at deale med usikkerheden, og hele tiden at deale med mange og helt nye udfordringer. Men det har samtidig også været den rigtig gode ting for os som familie, fordi det har rusket lidt op. Vi kunne ikke bare læne os tilbage og blive det, vi var vant til at lave. Det var noget med at kaste sig ud i nye ting, og det har været rigtig godt. Claus har passet grise i 40 år, og på en eller anden måde, så kan man sådan udefra også tænke, det er nok også nok. Hvis man skal nå mere i et liv, end det, man har lavet altid, så er det om at skifte gear. Og så vi samtidig kan hjælpe næste generation på vej. Det er altså ret tilfredsstillende, vil jeg sige.